Min største juledrøm, den vågnede jeg op med her til morgen. Jeg vågnede op til en verden, hvor vi ikke havde udledt et eneste plastikprodukt til naturen nogensinde. Og hver eneste gang, at vi producerede noget som helst af plastik, så var der altid pant på, og det var altid designet sådan, så man kunne genbruge materiale fuldstændig. Så jeg vågnede op med en drøm, en juledrøm, om en verden fuldstændig uden plastikforurening, og hvor alle de produkter, vi producerer, det er nogen, som bliver genbrugt igen og igen og igen.